Aldrig mere krykker, der falder. Stay Plus sikrer krykken, hvor du stiller den. Stay Plus unikke form og gummibelagte kanter sikrer din krykke, så den ikke falder, når du stiller den op ad borde, stole og vægge. Stay Plus er udviklet med vinkler i toppen og bunden, der gør afsætningsmulighederne endnu mere fleksible. Stay Plus kan hvile på kanter og lodrette flader, men har du behov for at få krykken væk fra gulvet, hænger Stay Plus let på døre, skabe og borde. Alt sammen takket være de unikke vinkler. Stay Plus passer til stort set alle krykker og er let at montere, helt uden brug af værktøj. Er Stay Plus blevet snavset, er den let at rengøre. Den tåler selvfølgelig en tur i opvaskemaskinen. Stay Plus er en patenteret og unik dansk opfindelse, der gør livet lettere for dig, der bruger krykker.